Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal vi snakke homi logik. Logik kan for nogen være meget svært at finde ud af, og for andre er det meget nemt. Det er lidt med vores hjerner at gøre, hvordan vi opfatter det her logik, og hvor hurtigt vi opfatter den her logik. I dag vil jeg vise dig mit vaskemaskine logikflow, og hvordan du nemt kan bygge det her op. Det er ikke så svært. Jeg har en vaskemaskine og jeg har en tørretumbler ude i mit badeværelse. Min vaskemaskine og tørtumbler er styret af en Shelly 1PM hver sær, som kan trække 16 ampere. De er styret on-off af sådan en ombygget Philips Hue dimmer, men kan altså bruges med en IKEA-knap eller en billig Zigbee Tuya fjernbetjening. Det er fuldstændig lige meget, hvad du bruger. Jeg vil bare gerne have en on-off-switch, til at styre de her maskiner. Så en Shelly 1PM skal du have fat i, der kan måle strøm og kan klare 16 ampere. Og så skal du måle strømmen når du tænder maskinen, hvor mange watt den bruger når den bare står standby, som jo så tilsvarer at maskinen rent faktisk er færdig med at vaske også eller færdig med at tørre tøj. Så lad os prøve en gang at gå ud til min vaskemaskine, inden vi fortsætter med at kigge på det her flow, så vi lige har tallene på plads. Inden vi går i gang med at kigge på vores flow, så skal vi lige have tændt min vaskemaskine. Og det gør jeg på sådan en kontakt, jeg har sat magneter på. Sådan en Philips ombygget Hue Dimmer ting. Så lad os tænde vaskemaskinen. Så tænder den her op. Shelly 1PM er tændt. Og man skal nu måle sit forbrug i forhold til, hvor mange watt den forbruger, når den bare står stille i maskinen. Det svarer jo også til, at hvis maskinen er færdig med at vaske, så vil det her forbrug være det relevante, og det er det, vi skal bruge i vores flow, så vi kan sådan set slukke maskinen igen. Ja, så fik vi tændt vores vaskemaskine, og vi fandt ud af, hvor mange watt af vores vaskemaskine bruger i standby, som jo er tilsvarende, hvis maskinen er slukket. Vi skal lave en ting til, inden vi går over og kigger på det her flow, hvor vi bygger noget logik ind i. Vi skal ind i vores homey, og så skal vi over i mere, og vi skal ned i logik, for vi skal have lavet et nyt logikkort, i det her tilfælde vaskemaskinen. Så nu kan I se, at jeg har allerede et vaskemaskinkort, men man trykker bare på plustegnet. Så siger vi vask nummer 2. Og øh, hvilken type er det her? Er det tekst, er det tal, eller er det et ja-nej-kort? Og det er et ja-nej-kort, vi gerne vil have og så kan du sætte værdien til ja eller nej. Det er sådan set lige meget, jeg sætter altid værdien til nej, ok. Og så har vi altså et nyt logisk kort, der hedder ja-nej, som hedder vask 2, som vi skal bruge i vores flow. Vi har vores vatforbrug i standby på plads. Vi har vores logiske variabelkort på plads, altså et ja-nej-kort. Så lad os prøve en gang at kigge på mit flow her, hvad det er, der er lavet, og hvorfor det er lavet. Lad os prøve en gang at kigge på, hvordan det her flow er bygget op. Det første er, at strømmen ændrede sig, det vil sige, når den her Shelly 1PM på vaskemaskinen, den ændrer sig i effektforbrug, så går den videre til næste kort. Og det er et effektkort, som siger, at hvis effekten, altså vatforbruget, er større end 10, så skal den fortsætte. Og her går den videre til vores vaskemaskinkort, som vi lige lavede, vores variabel, vores logiske kort, og ser, om det her kort står til nej. Hvis det står til nej, så fortsætter den og sætter vaskemaskinkortet til ja, og herefter bliver der sendt vaskemaskinen startet til Fylde Kirstein, og vaskemaskinen startede til Zoe. Men lad os prøve en gang og visualisere hvad der sker i det her flow. Vi har vores Shelly 1 PM. Lige så snart at strømmen ændrer sig, så skal den fortsætte flowet. Så går den over og kigger på om effekten, altså vatforbruget på den her maskine er større end 10. Hvis maskinen bare står i standby, så sker der jo ikke noget. Men har jeg startet maskinen, så har jeg jo set at forbruget stiger til over 10, og derfor så fortsætter den altså flowet her. Så går den over og kigger på det her vaskemaskinkort. Hvordan står den her variabel, det her logiske kort, står det til ja eller står det til nej? Hvis det står til ja, jamen så fortsætter den ikke, det kommer vi til at snakke om lige om lidt. Hvis det står til nej, jamen så fortsætter den jo altså flowet. Og som I kan se her, så går den ned og siger, godt, hvis det her kort står til nej, så flipper jeg det her kort til ja, så vores variabel altså på vaskemaskinen er sat til ja nu. Så bliver der sendt en besked til mig og en besked til Zoe om, at vaskemaskinen er startet. Alt er godt. Shelly 1 p.m. kører, og flowet er startet, og det her kort er sat til ja. Så lad os kigge på, når vaskemaskinen den stopper. Igen ændrer strømmen sig. Den ændrer sig jo hele tiden, men Homie holder altså øje med strømmen på den her Shelly 1PM. På et tidspunkt, så falder strømmen altså, når maskinen er færdig, så har jeg sat effekten til at være mindre end 3,5 watt. Det vil sige, at lige så snart vi kommer under 3,5 watt, så skal flowet fortsætte, og så går den over og kigger på vores kort. Og i første omgang satte vi jo vores flowkort, vores variabel her, til ja. Så den fortsætter altså flowet, fordi kortet står til ja. Så flipper den kortet tilbage til nej. Og så får Zoe og jeg en besked, og jeg går ned og laver et delay, og så slukker jeg altså min PM min Shelly 1PM slukker helt sådan, så der ikke er noget standby-strøm, der står og kører, og min vaskemaskine står ikke og biber hele tiden. Nu er kortet sat tilbage til 0, så nu kan den rent faktisk starte forfra, når jeg starter maskinen igen oppe i toppen, som det første flow, vi gik igennem. Så ganske kort, strømmen ændrede sig, jeg starter maskinen, effekten bliver større end 10, den kigger på vaskemaskinkortet. Er det lige med nej? Ja, det er det. Godt. Jeg fortsætter. Jeg flipper kortet til ja. Og så sender jeg besked til File og Zoe om, at vaskemaskinen er startet. Og hvorfor har man så lavet det her vaskemaskinkort? Ja, nej. Jo, fordi at hvis man kigger på ens tørtumbler, så vil tørretumbleren stå og køre op og ned i vand, og så vil du få en masse beskeder hele tiden om, at din tørretumbler er færdig. Derfor bruger man altså det her variable ja-nej-kort. Så kan du altså kun få en besked, selvom strømniveauet ligger og svinger. Og det her flow kan du jo også bruge til din opvaskemaskine, som I kan se her, som jeg også har brugt på min opvaskemaskine. Og jeg har også brugt det på min tørretumbler, hvor alting det bare virker perfekt. Ja, meget simpelt forklaret med en Shelly 1PM super super godt produkt og så et ja og et nej kort, hvordan man kan bruge den her det her logiske kort variabel ind i sin Homey til at flippe, øh, sådan så at flowet kommer til at passe. Specielt med de her ting, hvor vi skal have nogle maskiner til at slukke bagefter, der er det rigtig godt med sådan et øh, ja-nej kort her. Nu er den her video jo for begyndere og logik i Homey, så lad os lige bygge det her flow fra start til slut, så du er helt sikker på, hvordan man gør det her. Vi starter ud med at sige når, og så skal vi finde Shelly, den har vi her, og så skal vi finde vores Shelly plug, altså den her 1PM vi har som vaskemaskine, den har vi her. Og så siger vi, når strømmen ændrede sig, så placerer vi lige det her kort. Så skal vi have et effekt effektlogik, fordi når strømmen ændrer sig, så er det over 10 watt, at jeg vil sætte det her flow i gang. Så vi siger og så vælger vi logik, og så siger vi, når et tal er større end, vi placerer det kort her forbinder lige de her to, og hvad er det for et tal, vi gerne vil have? Det er et tag, så vi skal lige klikke på tag, og så skal vi finde vores vaskemaskine, den har vi hernede, og det er effekten, som vi ønsker, at den skal kigge på, og jeg ved, når effekten er over 10 watt, så er min vaskemaskine altså gået i gang, så det siger vi her, og så skal vi have det her vaskemaskinekort, det her logikkort, ja-nej-kort, så vi siger tilføj, og så siger vi igen, og og vi tager noget logik, og her vil vi gerne have et ja-nej kort. Det sætter vi ind her, og den står til yes. Den skal ikke stå til yes, så vi højreklikker og siger vend. Vi vender altså kortet til no, og hvad er det for et tag, vi gerne vil have her? Det er vores vaskemaskine, som vi lavede ind i logik til at starte med, der så forbinder vi lige den. Så når strømmen ændrer sig, vores vatforbrug effekten er større end 10, og vores vaskemaskine-kort er lige med nej. Hvad skal der så ske? Vi tilføjer et så-kort, tager logik, og vi vil gerne indstille en ja-nej variabel til enten ja eller nej. Så vi sætter den her, og så siger vi, at det er vores vaskemaskine variabel, og den vil vi gerne indstille til ja. Og efterfølgende, så kan vi lave et push-meddelelse. Send en besked til en bruger. Vi kan lige connecte dem her, og vi kan lige connecte dem her. Besked. Vaskemaskine er startet. Og det skal sendes til Zoe. Sådan der, så fik vi lavet et flow, der starter vaskemaskinen. Så lad os få lavet det sidste flow, hvor vi altså afslutter vores vask igen. Så igen skal vi have fat i Shelly-kortet, når no. Shelly og vores vaskemaskine og strømmen ændrede sig her. Så skal vi have et kort mere, et logikkort og Logik. Effekten er mindre end. Vi forbinder lige de her to her, og det tag, vi gerne vil have som effekt, det er vaske. Maskinetaget, altså hvor mange watt den bruger, og jeg har regnet frem til, at det skal være 3,5 watt. Når effekten er 3,5 watt, hvad skal der så ske? Jamen, så kan vi tage og Ctrl-C, Ctrl-V, så kan vi tage vores logikkort fra vaskemaskinen. Og så skal vi lige vende den her, fordi her skal kortet altså være YES. Hvad skal der så ske? Jamen så skal vi have et så-kort ind, og det er igen logik, og indstille en variabel. Og her er det vaskemaskinevariablen. Vaskemaskinen skal sættes til nej. Vi tager lige og klikker nej her. Sådan der, så vi skal altså have vendt vores vaskemaskine kort om igen til nej, så vi kan starte forfra heroppe. Og her kan man jo så vælge at sige Ctrl-C, Ctrl-V. Vaskemaskine er færdig. Sådan der. Og så kunne jeg sætte et delay ind her på 10 sekunder. Sådan der. Og så kunne jeg sige, at vores Shelly-plug her, vaskemaskine, vaskemaskinen, den skal slukke. Så nu har vi lavet et start vi har lavet et slut og det her kan du sådan set replikere over til din tørretumbler, eller din opvaskemaskine, eller hvad du nu måtte kunne bruge det her flow til. Det var lidt om logik og hvordan man kan bruge noget af det her logik i nogle af sine flows. Kan I have en fantastisk søndag? Vi ses snart igen. Hej hej!